Denne video præsenterer en kort vejledning i, hvordan du bruger din Vivo-app. Bemærk venligst, at Vivo ikke leveres med standardkanaler som andre apps. I øjeblikket accepterer den kun M3U og M3U Plus links. For at begynde skal du åbne Vivo. Din unikke MAC-adresse og enhedsnøgle vises på startskærmen og kan også findes i kontoafsnittet. Sørg for at notere dem. At administrere dine spillelister er nemt. Du har to muligheder. Besøg vivo-player.com på din mobile browser eller computer. Klik på Manage Playlists i menuen, indtast din MAC-adresse og enhedsnøgle og klik på Login. Alternativt skal du bare scanne QR-koden i appen for at få adgang til hjemmesiden og automatisk logge ind for at administrere dine spillelister. Efter login skal du vælge enten Add Playlist eller Add XC Playlist. Angiv navnet og URL ind på din spilleliste. Du har også mulighed for at tilføje en PIN-kode til ekstra sikkerhed. Når du er færdig, skal du klikke på Send. Du kan uploade din liste enten som et link eller en M3U-fil. Hvis du er usikker på, hvad en M3U-spilleliste er, kan du søge efter flere oplysninger online. Efter at have udført disse trin, skal du blot opdatere spillelisten eller genstarte applikationen. Du kan uploade flere spillelister til Vivo. Når du vælger en spilleliste, finder du tre muligheder: tilslut til spilleliste, redigere eller slet. Du har 7 dage til at udforske vores applikation. Når prøveperioden er slut, skal du aktivere din enhed for at fortsætte med at bruge vores tjenester. For at aktivere din enhed skal du logge ind på vores hjemmeside og navigere til administration af spillelister. Klik på Aktiver og følg instruktionerne for at finde betalingsmulighederne. Nyd alle funktionerne i Vivo-appen. Hvis du har brug for hjælp, skal du ikke tøve med at besøge vores hjemmeside på vivo-player.com.